Når man har en hel klasse, eller i hvert fald mange elever, der skal skrive i det samme dokument, så kan det være en god idé at inddele dokumentet i en tabel, sådan at alle elever ved, hvor de skal skrive. Så har man altså sin overskrift på dokumentet her for eksempel, og så laver jeg en tabel og viser. I kan se her, hvor mange rækker jeg kan lave. Jeg kan lave 10 rækker og 2 kolonner for eksempel. Og så kunne jeg jo skrive navnene på mine elever her. Og så er det meningen, at eleverne skal skrive deres besvarelser herude på et givet spørgsmål. Jeg kunne også, i stedet for at give hver elev en kolonne at skrive i, eller en celle at skrive i, så kunne jeg jo give hver gruppe en celle at skrive i. Så kunne vi have spørgsmål 1 her, eller gruppe 1, og så kunne de skrive deres svar hernede. Så det er meget simpelt at lave de her tabeller. Man vælger bare indsæt tabel, og så kan man selv vælge her, hvordan tabellen skal se ud. Og på den måde så undgår man altså, at eleverne de kommer til at skrive over hinanden, og man kan se præcis, hvor eleverne skriver henne, hvilke elever skriver hvor. Og grunden til det er smart, det er, at eleverne ikke er identificeret, når de skriver herinde ellers. Eleverne behøver ikke være logget ind på Google for at kunne skrive i de her dokumenter, fordi du jo har gjort dem offentlige, har gjort, at alle, der har linket, kan gå ind, så man behøver altså ikke have nogen Google, eller være logget ind på sin Google-konto. Det betyder, at man ikke kan se, hvem det er, der skriver hvad, medmindre man laver sådan en tabel, så det er altså vældig smart.